I denne film vil jeg prøve at vise dig, hvordan vi også kan bruge Padlet til at lave en form for julekalender. Padlet finder vi her på forsiden af skoletube, hvor vi logger ind. Når vi åbner programmet her, så kommer vi ind til oversiden over vores Padlets. Og her vil jeg lave en ny Padlet. Jeg vil gå ned på tandhjulet og tilpasse den, give den et navn. Kald den for julekalender. Eventuelt vælge et lille ikon. Og så kan vi som baggrundsbillede også overveje, om der er et billede, der passer bedre, som kan give lidt mere julestemning. Der er ikke decideret nogen julebilleder her i Padlet, så derfor kan du måske også have glæde af muligheden for at tilføje dit eget. Hvis du har lyst til det, så vil jeg anbefale, at du for eksempel prøver at gå på morgfile.com, for her ligger der en stor samling billeder, som betingelsesløst må bruges i dine opgaver. Her søger jeg på Christmas og så kan jeg ellers gå i gang med at søge på de julebilleder, der er her. Det kan være det her. Så det klikker jeg på, og så åbner det sig. Og så kan du også her se, at vilkår for billedets brug er, at du må bruge det frit, og at du ikke behøver at kildeangive. Så der går du bare ind og vælger download billede. lukker lige reklamen her, for den kan vi ikke bruge til noget. Og så kan du se, at billedet er i gang med at blive hentet. <tryk> Nu har vi hentet billedet her. Og det ligger på vores computer. I stedet for at gøre sådan, så kan du også gå ind og klikke på billedet. Og så kopiere billedets URL-adresse. Den har vi her. Så vi kopierer linkadressen. Går vi ind i julekalenderen og tilføjer vores eget billede. Her kan du nemlig indsætte et link til billedet eller du kan uploade filen. Sådan. Så det er altså to måder at gøre det på. Nu har vi valgt billeder fra Morgfile, og det der kan være problemet nogle gange, det er, at man måske ikke lige ved, hvilken størrelse man får. Hvis billedet er for lille, så vil det som her lægge sig i et mosaik, og det er vi altså ikke interesseret i. Derfor kan det nogle gange også være en fordel, at du lige går ind og finder billedet i en vis størrelse. Sådan, her har vi et lidt større billede. En anden mulighed for at finde julebilleder er for eksempel også at gå ind på Flickr, og så gå ind under området med Creative Commons, og så her vælge at søge på Christmas. De billeder, du finder her, er så udgivet under en Creative Commons licens, og det forpligter dig så til også at kreditere, hvor du har billedet fra. Så hvis du for eksempel finder et billede her, som du ønsker at bruge Ja, så vil det være nødvendigt, at du først går herhen og finder den størrelse, du skal bruge. Der vil jeg nok vælge den originale. Og så skal du altså på en eller anden måde have lavet en kreditering, der siger CC by, og så fotografen, i det her tilfælde Kevin Dooley, inden at du kan bruge billedet ordentligt. Men nu har jeg her baggrunden til min Padlet, sådan så der er lidt julestemning. Og så er jeg sådan set klar til at sætte mine lover på. Det man så kan gøre, det er, at man kan bestemme sig for, måske hvordan skal den se ud her i layoutet. Og der vil jeg måske anbefale enten gitter eller strøm, for på den måde, der vil du altid få en vis luft omkring punkterne, hvorimod Freeform altså kan klumse lidt mere vilkårligt sammen. Så skal du selvfølgelig også bestemme dig for, hvordan skal denne her julekalender produceres. Er det kun dig, der skal lave loverne? Ja, så skal du gå ind her under Privatliv, og så sige, at alle, der nu kommer til at se denne padlet, også kun kan se. Hvis du ønsker, at alle i klassen skal kunne deltage og lave deres opslag her med julerier, ja, så vælger du egentlig bare at beholde den indstilling, der er som standard, nemlig at alle kan skrive. Og hvis du ønsker, at alle kan skrive, men at opslagene først bliver synlige sådan lidt hen ad vejen i december måned, Ja, så kan du gå ind her og moderere opslagene. Det betyder, at alle i klassen nu kan skrive på denne padlet, men kun du vil kunne se opslagene. Så når du godkender opslagene, ja, så vil de blive synlige for andre. Så på den måde kan I også her i november, altså vælge at bruge padlet til at lægge nogle ting ind sammen, og så kan du så i løbet af december tænde for de forskellige indlæg efterhånden, som folk de skal have oplevelsen. Når du er færdig med dine indstillinger, så vælger du at gemme her. Nu er vi sådan set færdige med selve julekalenderen, og det er tid til at udgive den på SkoleTube. Inden vi gør det, så vil jeg dog lige sige lidt om at lave opslag her på Padlet. For når du laver et opslag ved dobbeltklik her, ja, så kan du indsætte noget ved hjælp af et link. Hvis du for eksempel har en film på SkoleTube, som du gerne vil indsætte, ja, så går du ind under filmen. Jeg har her en film, jeg har lavet i Animoto. Gå ind under del, og så kopierer du adressen her. For når du sætter den adresse ind i Padlet, så bliver filmen automatisk vist herinde på vores Padlet. Så hvis du har et medie på Skoletube, som du vil vise, ja, så skal du altså gå ind under mediet og vælge del, og så kopiere linket her. Så kan der være nogle medier, der ikke kan afspilles direkte ind i Padlet, men så vil man jo bare have et link, som man vil kunne følge, og så få det vist i en ny fane. Tilsvarende, hvis du har noget på YouTube, som du vil vise ind på din Padlet, ja, så kan du også bare kopiere adressen der, og så sætte den ind. Derudover så vil jeg lige anbefale videokurset om Padlet, hvis du har flere interesser i at sætte forskelligt materiale ind i jeres Padlet. Det kan fx være, at du har et spørgeskema eller en julekonkurrence, som du vil sætte ind. Og jeg viser i Padlet-kurset også, hvordan du indsætter materialer fra Google. Og der vil en Google-formular måske være meget sjovt at lege med, hvis man skulle lave et spørgeskema. Ja, der er mange muligheder med Padlet, men på den her måde, der har jeg i hvert fald lige vist dig, hvordan vi også kan få nogle medier ind fra Skoletube og fra YouTube. Vi er færdige nu, og nu vil jeg udgive den til Skoletube, og så vil vi i en senere film kigge på forskellige steder, hvor vi kan udgive vores julekalender til. Men jeg vælger her del på Skoletube. Giver min julekalender et navn. Og eventuelt et par søgeord. Og lægger den ind i klassens kanal. Og udgiver den på Skoletube. Så sådan ser vores julekalender altså ud nu, og her kan vi så klikke på mediet, og så få afspillet det juleindhold, vi måtte have lagt ind. Så rigtig god fornøjelse med julekalender med Padlet.